Radio her i Hvide Sande siden 1987, og i dag er der over 100 frivillige, der hjælper til med at lave programmer til Radio Klitholm. Studierne de ligger lige herinde i byens gamle rådhus. Klokken er 10 minutter i 12 på Radio Klitholm. Birgitte Christensen er i fuld gang med at forberede dagens middagsnyheder. Jeg er i gang med at finde nogle små nyheder, som jeg skal have med i Middagsnyt. Gerne nogle, der har lokal islet. Derfor så kigger jeg rundt på de forskellige nyhedsmedier. Mange forskellige nyhedsmedier for at finde det. Men det kunne også være nogle pressemeddelelser, jeg selv har fået på mailen. Middagsnyt. Så skal vi have kigget på nogle af de første nyheder her i Middagsnyt i dag. Der kommer en dobbelt udskiftning på stregen i Ringkøbing håndbold til den kommende sæson. Sille Thomsen og Julie Gansel kommer til at erstatte Hanne Tangled og Mia Biltoft. Hvad er det, du godt kan lide ved at lave radio? Jamen, det er det her med at formidle nogle ting ud til mennesker. Vi laver jo positiv radio, så nogle positive historier og noget godt musik, og ørerne de kan få lov at hvile til, at man har lyst til at blive ved med at lytte til. Det kan jeg godt lide. Og så kan jeg også godt selv lide at høre om mennesker. Så noget af det, jeg godt kan lide også at lave, som desværre ikke er så tit, vi får lavet, men det er at have nogle personer i studiet, der fortæller om deres liv. Eller et eller andet, de har oplevet. Hvad har gjort mest indtryk på dig der? Jamen, for nogle år siden havde jeg et ægtepar i studiet, et ægtepar, som er vagabonder. Utrolig spændende at høre om deres liv. Ikke at det var på alle måder et godt liv, men jeg tror, de havde det godt med det. I aften og i nat får vi mest skyet vejr med byer, som kan være med hagl. Temperaturen kommer ned til 4-5 grader, og i nat får vi jævn til hård vind fra syd og sydvest. Mens middagsnyhederne fortsætter inde i live-studiet, så er Carsten Christensen og Bjarke Nørtoft her i gang med at lave radioreklamer inde ved siden af. Og action! Nej, sådan hedder det ikke. Det hedder da, skal der være fest, så ring til Ølgrisen. Skal der være fest, så lad der være fest. Nej, sådan hedder det ikke. Det gør det. Hvad skulle det ellers? Skal der være fest, så lad der være fest. Det er meget forskelligt, hvad kunderne gerne vil have. Altså nogle kunder vil bare gerne have det sådan rimelig plain, altså med tilbuddet, ikke også? Og så skal vi så finde en anden måde med lyde og så videre, og gøre det interessant, ikke også? Og nogen vil gerne have, at vi laver et eller andet sjov i gaden, for at få folk til at spære ørerne op, ikke også? Og de der med sjov i gaden, jamen, så går vi jo sammen, den Bjarke og mig, og siger, hvad gør vi lige her? Og så smider vi idéer frem og tilbage, altså både Bjarke og mig har en skæv hjerne, og derfor så kommer nogle tossede idéer. Klar til fest. Klar til fest. Hvor længe har du været med til at lave radio? Jamen, jeg har faktisk været med siden starten i 87. Jeg har altid været vild med musik, og dengang jeg var barn derhjemme, der sad jeg med 2 kassettebåndoptagere og lavede min egen radiostation med noget musik på 2 bånd. Og det var jo fantastisk, og det var muligheden. Og så en dag kom min far hjem, som jo var en af idémændene der i Klitholm, og sagde, har du lyst til at lave radio? Wow, tænkte jeg, det kunne da være så fantastisk. Det var da en drøm, der virkelig gik i opfyldelse der. Og få lov til at spille sin musik for andre mennesker, altså en stor hobby, ikke også? Ja. Og så kom jeg med selvfølgelig, og med derop og kigge med til at se, da de byggede radioen op, og vi lavede nogle prøveudsendelser, og vi skulle så også lave en testudsendelse, som vi fik folk til at stille ind på frekvensen. Så derfor der kl. 11, vi startede kl. 12 officielt, men kl. 11 skulle den på for at få folk til at finde frekvensen. Og så havde Jørgen, min far, der lavet et lille manuskript til mig med nogle små tekster, der siger, hallo, her er Klitholm, lyt til os og så videre. Og så skulle jeg indtale det, og så båndede vi det nogle aftener før vi startede, mig og en god ven der. Så det vil faktisk sige, at du var den første stemme på Radio Klitholm? Den allerførste stemme, den allerførste sang, det var Europe, The Final Countdown, kan jeg huske. Ja. Og så kom den her testudsendelse, prøveudsendelsen der, ja. Og skal vi lige prøve at høre lidt af, hvordan, fordi din stemme har jo ændret sig meget i det må man sige, vi går lige retro ved at trykke på knappen her. Du lytter på 104,5 MHz. Du lytter til Radio Klitholm. Velkommen til festlige og fornøjelige åbningsudsendelser. Vi sender fra studiet Nørregade 4 i Hvide Sande, og lydbølgerne sættes i svingninger fra Lyngby Fyr, hvor vi har antennerne placeret. Det næste nummer, vi skal have fat på, det er Chris Norman med Midnight Lady. Og så var jeg tror der var 4 tekster, som bare kører i loop hele den time der, for at få folk til at lytte til radioen. Ja.
finder jeg det til dig. Så lagt dig. Ej. Birgitte Sylvestersen sidder klar ved telefonen for at tage imod musikønsker. Om lidt skal hun i studiet for at lave programmet Ønskeradioen. Og du har allerede fået nogle ønsker, kan jeg se, på telefonen. Det har jeg. Jeg har 4 indtil nu, så... Hvad er det, der er blevet ønsket? Lise Per med Jeg er Sigøjner og Rasmus Sebak, Den jeg er. Så er der Nena med 990 luftballon og Christoffer med Tulips. Det er da også en bred skare. Det er det i hvert fald. Ja, her fik vi Rasmus Sebak, Den jeg er. Og det var til 2763. Det næste jeg har, det er 3020, der skal høre Paul Bunker, og tak er kun et fattigt ord. Hvordan kom du i gang med at lave radio? Det var fordi min datter, hun har mig til, de manglede en til at køre hjælp med banko. I første omgang, så sagde jeg, det kunne jeg da godt prøve. Så da jeg sagde ja til det, så dagen efter spurgte Jørgen mig til, om ikke jeg ville hjælpe med at køre. Det fejrer vi, det kørte vi hver aften dengang. Så kom jeg i gang der, så kom jeg med i bestyrelsen, og så blev jeg leder af bankoholdet, og sådan er det gået trin for trin hele vejen. Radio Klitholm begyndte at sende den 2. juli 1987. Manden, der fik ideen til radioen, er stadig den dag i dag formand og radiochef. Der tilbage i 85, tror jeg det var, der blev startet mange lokalradioer op her i området. Og så var det helt naturligt, at vi også skulle have en her i Hvide Sande, for Hvide Sande er jo kendt for altid at kunne lave det meste af det, der bliver foretaget rundt omkring. Så det synes jeg var en spændende idé, og så var det kun at komme i gang med at få det samlet sammen og få lavet det. Og jeg foreslog det så første runde i Weissmannsklubben, og der skete så det, at Weissmannsklubben viste sig ikke at være interesseret i at lave lokal radio. Men derfor nedsatte vi stadigvæk en arbejdsgruppe til at arbejde videre med tingene, og det lykkedes faktisk også at få tingene op at køre, sådan uden de helt store problemer, kan vi sige. Fordi, der var så stor interesse på det tidspunkt for lokalradio, fordi man var jo ikke vant til at have lokalradio på det tidspunkt. Så det var egentlig lidt historien til at begynde med. Lige siden begyndelsen i 1987 har radiostationen sendt til hele Ringkøbing-området fra toppen af Lyngvig Fyr. Det er antennerne, som Radio Klitholm sender fra her fra fyret, og så er der et par ekstra sender, en der står i en fjernvarmeskorsten i Skjern, og en sender, der står i en stor gittermast nede i Bjergård. Og det er dig, der ligesom står for at vedligeholde det, hvis der går et eller andet galt heroppe? Ja, det er mig, der er derude og hænge en gang imellem, når det skal serviceres lidt. Hvad er det, man bruger den der til? Det er modtageren, det er forbindelsen nede fra Radio Klitholm, fra studiet dernede. Der sidder en parabol magen til, og så bliver det sendt fra Hvide Sande og herud til fyret på det system. På radioen er Susie Appelgren netop mødt ind. Hun er frivillig og har i dag til opgave at lave nyhedsprogrammet Det sker fjorden rundt. Det er et nyhedsprogram, vi har hver aften, sen eftermiddag fra 17 til 18, hvor vi så i løbet af programmet har 3-4 mennesker, som regel 3 igennem, der fortæller, altså mennesker fra området, fra vores sendeområde, der fortæller et eller andet om, et eller andet nyt, der sker, eller det kan også være kommunen, der igennem. Det kan også være en af vores folketingspolitikere, der er direkte igennem og fortæller om, hvad han går og laver på Christiansborg. Ja. Det er et godt koncept. Det er spændende. Så var jeg heldig at finde endnu et nummer frem, som jeg ikke kendte til. Det hedder Ferie i Danmark, og der er en årsag til det, fordi vores næste gæst, det er nemlig vores nye turistdirektør, Sebastian Schalper. Velkommen til dig, Sebastian. Tak skal du have, synes jeg. Det er jo ikke så længe siden, du startede her som turistdirektør, men det ser ud som om, du allerede finder på nogle gode tiltag. Jo, det prøver jeg jo selvfølgelig på.
det følger jo med jobbet, at man skal være kreativ og prøve at se, hvordan vi nu kan fremme af turismen i vores område. Ja. Og nu fisker jeg selvfølgelig. Hvad er det så, du har fundet på, Sebastian? Jeg holder mig hele tiden ajour med, hvad der sker i mit område. Kommer i kontakt med en masse mennesker. Får en masse indsigter, jeg ikke ville have fået. Så jeg synes, det er virkelig en win-win situation at være frivillig herfra. Nogle af de programmer, der bliver sendt på Radio Klitholm, de bliver slet ikke lavet i studierne i Hvide Sande, men de bliver lavet hjemme hos folk selv. Der er nemlig en masse folk rundt omkring i Midt- og Vestjylland, der har deres eget lille hjemmeradiostudie. Og en af dem, der har sådan et studie, ham skal vi ind og besøge nu. Han hedder Kjeld Bøgh, og han bor her i Struer. Og jeg har fået den her pose med gamle minidisk med, som jeg skal aflevere til ham. Her var klokken den er blevet 10 minutter over 6, da det er Lulu and the Lovers, og de sætter virkelig gang i tilværelsen i Shouts. Goddag, Kjeld. Hej. Tak fordi vi må komme. Ja, det var det så let. Det er da et hyggeligt studie, du har her. Ja, det synes jeg da også. Altså, det er jo ren nostalgi for mig. Jeg har jo mange minder med de forskellige ting, både med plader og så med et gamle antikke udstyr her. Ja. Det er jo næsten noget, der kan komme på museum, så gammelt som det er, men det passer meget godt til sådan en som mig, der har været med i næsten 30 år med det her. Ja, men her sidder du simpelthen og laver radioprogrammer op. Ja. Spændende. Jeg har sådan en pose her med til dig. Ud fra Hvide Sande af. Ja, det kan jeg jo regne ud. Det er en minidisk, det er så til at optage på. Du optager på minidisk? Ja, det er der ikke rigtig nogen andre, der gør i dag. Nej. Det er jo SD-kort og computer, ikke? Men det er ikke mig. Jeg vil helst køre med sådan noget som det her. Det er der mange minder i, og det ved jeg lige nøjagtigt, hvordan det fungerer her. Og jeg vil gerne have, at det skal lyde rigtig prof. Jeg gider ikke have for mange bøffer i den, vel? Så det er nemmere at køre med det her. Må ikke der var masser af sang ude på badeværelsen til den her sang fra Lulu and the Lovers? Det tror jeg faktisk, det var Shout 13 minutter over 6. Tina og René, musik fra 15 Mi Amore. I kan følge radioserien fra 20. april på Mokka.